her brev. Og så siger jeg ikke så meget mere, end vi ses senere. Vi har fået sådan et brev her med en masse forskellige ting, vi skal gøre på egen hånd. Så jeg skal ligesom ud og spørge de lokale. Ja, skal vi så ikke bare prøve at spørge nogen? Vi farvede vildt i de små gader og kom ind i nogle byder og sådan noget. Det var rigtig fedt at prøve. Og blev ført rundt i det lokale til alle de ting, som vi skulle finde. Alle har været helt vildt flinke. Og bare det, man kan, en lille smut for hylde, det er helt fantastisk. Det hjælper en så meget. Så alt i alt en kæmpe fantastisk dag. Kæmpe plus. Jeg er så vild med det.